Hej og velkommen. Det er tirsdag, og det betyder Tinder tirsdag. Her er 10 måder at åbne eller lukke en samtale på. Dine øjne skinner som en forkølet mands overskæg. Jeg tror, vi har haft den før. Ja, det er fint. Vi kører dem bare. Altså, der er jo nogen, der ikke kan se dem. Nu er det bare Tima. Ah. Hvis jeg nu var julemanden, ville du så sidde på mit skød? Jamen, du er ret styr. Ej, undskyld. Hvis dit venstre ben er julen, og dit højre ben er påske, må jeg så besøge dig mellem højtiderne. Det havde vi også haft før. Det er jo mega julet, jo. Jeg må gerne lade lidt med. Altså, der er masser, der ikke har hørt dem her før her. Hvis dit venstre ben er jul, og dit højre ben påske, må jeg så besøge dig mellem højtiderne. Ja. Hvad vejer julemandens rensdyr? Mindre end du gør, men nok til at bryde isen. Ses. Det var, altså, var det det, hun havde forventet det svar, eller hvad? Tror jeg ikke. Det er da en rimelig god icebreaker. Her er der en besked fra før juleaften. Du er alt, hvad jeg ønsker mig til jul, hjerte. Nå, så der er en besked fra efter juleaften. Du har ødelagt min jul. Altså sådan, hjerte. Ej, stakkels inden, hva'? Ej, drama queen, slap det lige af. Jeg synes også faktisk, beskeder før jul, der skal folk bare svare. Der har det alt med kærlighed. Ja, kærlighed. Omfavn det hele med kærlighed. Hejsa, smiley. Hvad laver du? Jeg er helt smadret. Jeg har lige hængt min Sandra julesok op ved pejsen. Julemanden ved godt, hvad jeg ønsker mig i år. Tror du må skrive din ønskeliste om, kammerat? Smiley. Forstår du den? Altså, jeg har gået ud fra, hun hedder Sandra så, eller hvad? Det vil jeg tro. Min Sandra julesok. Men hun kan jo ikke komme op i julesok. Eller... Så er det nok en stor sok, han har hængt op, altså, hvor der står Sandra på. Det er lidt for langt ud. Jeg synes også, det er sådan lidt, man må ikke skrive, hvad man ønsker sig på sokken. Det er sådan lidt misforstået. Ja. Det skal du skrive på ønskelisten, kammerat, ikke også? Jeg tror, det er mere sådan sokkens størrelse, han... Det er til hende. Anne, hvis en tyk mand fanger dig og smider dig i en sæk, så lad være med at blive bange. Jeg har bare fortalt julemanden, hvad jeg ønsker mig til jul. Det er meget sød. Det synes jeg faktisk er meget sød. Den kan du godt lide. Ja, det er sgu meget hyggeligt. Hvad? Tænk nu, hvis hun så bliver taget, og så, og så er det slet ikke julemanden. Og hun bare tænker, ej, det skete. Cut. Nu er jeg jo ikke nogen værmand, men det kan godt regne med en del centimeter i aften. Jeg har lidt... Altså, centimeter sæd. Pik. Pik? Ja. Men siger man... Jeg synes bare ikke, det er godt. Er det sådan, man siger det, eller hvad? Ja, jeg kan godt regne med lidt centimeter. Det er jo... Godt regne med lidt centimeter, pik. Op i kanalen, som man... Eller det ved jeg ikke. Må jeg gerne tage et screenshot af dig, så jeg kan vise julemanden, hvad jeg ønsker mig. Den er sød. Er den ikke, eller hvad? Hvad synes du? Jamen, det er fordi, den er lidt kort. Skal du med hjem og have pizza, og derefter en tur i kanen? Julemanden findes ikke. Det gør han. Og du er på listen over de uartige. Jamen, så er du nok på listen med klammeste skoreplikker. Ej, jeg synes da egentlig, han er meget sød. Han er rigtig i julehumør, og hun er bare sådan... Sidder bare derhjemme på sit værelse, og overhovedet ikke i humør. Der er lukket vand der, som man siger. Det er lukket for det varme vand. Der er ikke meget at komme op i. Hun er iskold. Ja. Nej. Hvad er forskellen mellem dig og solen? Spørgsmålstegn. Jeg kan ikke se sol på den her tid af året. Men jeg kan slet ikke dig nu. Mm-hmm. Ja. Mm-hmm. Mm. Og det er en eller anden julespecial, eller hvad? Det er jo... der er ikke så meget sol på den her tid af året, kan man sige. Nej, det er rigtigt. Så fik du også udlagt. Det var alt for Tinder tirsdag. Husk nu at sende ind, hvis du er i en sjov samtale. Ja, det bliver rigtig god den her, kan jeg mærke. Prøv at se, hvis der kommer en gammel mand. Ej, det er helt med... I skal ikke prøve at redde mig, veninder. Det er helt i orden. I skal ikke... Hvad er forskellen mellem dig og solen? Jeg kan ikke slikke sol. Nej, jeg skal tage spørgsmålstegn. Nå, det går så dårligt. Ja, det er ikke helt. Ja, jeg prøver igen. Er vi klar? Skal du klæde om herinde? Dine øjne skinner som en forkølet mands overskæg. Ad! Der! Der er ikke meget arbejde med her. Det var en lorteopslit, det her.